Forestil dig en sygdom, der forøger risikoen for hjertekarsygdomme, for kræft, angst og depression. En sygdom, der rammer dig både fysisk og psykisk. Og som ikke bare går ud over dig, men også går ud over familien omkring dig. Den har ramt 900.000 danskere allerede. Endnu flere på verdensplan. Og forestil dig så, at du har kuren til at blive rask. Okay. Og glem så lige det et øjeblik. Forestil dig så nu en pølsevogn. Uden for pølsevognen står et par mænd med bunende vom og propper sig med hotdogs. Du griber dig selv i at tænke, at de skulle tage at skifte hotdoggen ud med salat og en løbetur. De burde hanke lidt op i sig selv. I begge tilfælde snakkes der om fedme, blot i to forskellige lande. For mens WHO, USA og flere andre de seneste år er begyndt at klassificere fedme som en sygdom, har Danmark valgt ikke at følge trop. Der er ingen planer om at gå over til at betegne svær overvægt som en sygdom i Danmark. Ikke en sygdom i sig selv. Måske du har set Novo Nordisk nye slankemiddel omtalt i medierne. Det er det, der hedder Wegovy og Ozempic. Et lægemiddel, der sænker appetitten og forlænger mæthedsfornemmelsen, sådan at man ikke har den samme trang til at spise. Medicinen har skabt diskussion mellem sundhedsfaglige eksperter. Netop fordi der er uenighed om, hvorvidt fedme rent faktisk er en sygdom. For dem, der tænker på fedme som en sygdom, kan medicinen være kuren mod fedme og hjælpe folk som Laura her. Medicinen er altså en konkret behandling til en faktisk sygdom i deres øjne. Men det er en livslang behandling. For flere studier peger på, at den dag, man stopper med at tage medicinen, tager man vægten på igen. For dem, der ikke anser fedme som en sygdom, er kuren derfor ikke en holdbar løsning til at bekæmpe fedme. Det er i stedet en måde at gøre mennesker, der i deres øjne ikke er syge, til kroniske patienter, der resten af livet skal fylde kroppen med såkaldte unødvendige kemikalier. De næste 8 minutter skal vi i fællesskab med Rasmus, der har forsket i vægt og vægttab på Københavns Universitet i mere end 12 år. Daniel, der er klinisk diætist og personlig træner, og til daglig arbejder med masser af mennesker, der har et ønske om at tabe sig. Og Jens Christian, der er forskningsansvarlig overlæge og har beskæftiget sig med vægttab gennem en lang årrække. Løfte spørgsmålet. Begår Danmark en fejl ved ikke at klassificere fedme som en sygdom? Eller har Danmark fat i den lange ende? Når man skal have Ozempic eller Wegovy, skal det ordineres af en læge, og så kan man hente det på apoteket bagefter. Jeg har noget injektionsmedicin Ozempic liggende på serveren. Ja. Og det vil jeg gerne hente. Ja. Ja. Yes. Jeg hedder Laura. Jeg er 25 år gammel. Jeg arbejder som social- og sundhedsassistent inde i retspsykiatrien. Jeg har faktisk stået med overvægt on and off siden første klasse, tror jeg. Omkring første klasse, der blev jeg sådan rigtig begyndende overvægtig. Ja. Og var du bevidst om det dengang i første klasse? Jeg var bare mere bevidst om det, fordi at jeg følte mig meget udenfor. Jeg kunne jo se, at jeg var flikser ud, ligesom alle andre, og jeg havde en større trøst i mad, end alle andre måske har haft. Og det skal siges, jeg har jo før tabt mig faktisk ved kostomlægning. Næsten 30 kilo. Fællesnævner det er, at mange har været overvægtige i mange år, og har været igennem mange forskellige ting, og har i hvert fald et komplekst forhold til sundhed, sin egen krop og til kost og træning og sådan nogle ting. Hvis man gik ind og klassificerede overvægt som en sygdom her i Danmark, så tror jeg, at nogen svært overvægtige vil se det som en form for lettelse, netop fordi der er noget stigmatisering i Danmark. Mange taler desværre stadig om, at når man er overvægtig, så skal man bare gøre noget ved det, og det handler om dovenskab og alle de her ting. Laura har gået op og ned i vægt i løbet af hendes liv. Hun har gennem strikse diæt og tabt sig, men har på kort tid taget det hele på igen. Billederne af den svingende vægt er en påmindelse om en tid fyldt med stor fortvivlelse. Jeg var mega stolt, kan jeg huske, at vi ude finde den der gallerkjole. Ja, det kan jeg godt huske. Det var mega fint. Ja. Det var dengang, jeg blev færdig som social- og sundhedshjælper, faktisk. Det var dengang, jeg tager det hele på igen. Er det der, Laura? Ja, det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Jeg ved slet ikke, hvad der skete. Altså, det var et år eller sådan noget. Hendes selvværd har fulgt vægten. Når vægten var høj, var selvværdet lavt. Den manglende kontrol over vægten har været til stor frustration, men ifølge Rasmus Køster er der en helt naturlig årsag til Lauras vægtudsving. Alle forskere inden for det her felt, de er sådan set enige om, at vægten er, hvad skal vi sige, 70% bestemt af gener. Det ser Jens Christian Holm som et argument for, at fedme er en sygdom. Det er rigtigt, at fedtmassen er for ca. 65% vedkommende under genetisk kontrol, og at de gener, som vi får fra vores forældre, har vi ingen indflydelse på selv. Det viser, at det ikke er noget med vores egen livsvalg at gøre, vores egen motivation eller andre ting at gøre. Det viser, at det er en sygdom, vi har fået genetisk.
Rasmus derimod, han ser i stedet på den stigende fedme i samfundet som et resultat af det moderne samfund. Fordi du kan ikke bare dyrke 8 timers motion om dagen, som din, oldemor måske gjorde, da hun gik rundt og slog marken med en læ. Så vores livs, den måde vi lever på, gør, at der er nogle af os, der bliver tykke. Det, at vi bliver tykkere, det er en naturlig, fuldstændig naturlig konsekvens af det moderne samfund, og det er ikke en sygdom. Og det er her, det måske er værd at bemærke, at begge disse eksperter har mange års erfaring med at forske i svær overvægt. Og alligevel er de rivende uenige. Og jeg er grundlæggende modstander af, at man skal betragte et tal på en vægt som en sygdom. Hvis det ikke er en sygdom, så ved jeg ikke rigtig, hvad der er en sygdom i det hele taget. Spørgsmålet er nemlig komplekst, og der er ikke et entydigt svar. Men gennem de næste par minutter bliver du forhåbentlig klogere på, hvordan de to syn på fedme er. Og så må du selv tage stilling til, hvor i debatten du står. Jeg glemmer aldrig engang, jeg tror, du gik i 5. 4. klasse, hvor du kom hjem, hvor du var blevet stoppet. Hvor der var nogle drenge, der cyklede efter dig, hvor du kom hjem og sagde, at de havde kaldt dig fede svin. Og jeg sagde, Laura, hvad gjorde du så? Hvor du så sagde, jamen mor, jeg ventede mig om at sætte til dem, jeg er også på slankekur. Det kunne jeg godt mærke. Det gjorde bare noget ved mig. Altså, hold kæft for blev jeg ked af dengang. Hvis svær overvægt, eller jeg vil hellere sige, når svær overvægt bliver klassificeret som en sygdom, så er det jo klart, at når det er en sygdom, så træder lægeløftet i kraft. Lægeforeningen vil begynde at prioritere det i højere grad. Det vil betyde en bedre uddannelse, en bedre forskning for at finde ud af bedre behandlingsmuligheder. Og det vil det hele taget strømligne forbedre hele den indsats, vi kan tilbyde mennesker, der lever med svær overvægt. Det har været svært. Det var svært for dig, Laura, og ligesom at holde det på en eller anden måde, ikke? Så, og derfor så sagde jeg til Laura, jeg tror simpelthen, at det er noget for dig, det her. Det var hun jo meget skeptisk overfor, ikke? Bliver du ked af det? Bliver du ked af det? Jeg tror bare, det er så overvældende. Altså, at det er sådan en stor betydning, ikke også, det her medicin. Men jeg tror også, det er fordi, at for første gang nogensinde, så tror jeg, det er fordi, det lykkes for dig den her gang. Men man kan jo lige overveje også, at skal mennesker, så fordi vi andre ser ned på dem, der er tykke, så skal de tage medicin for ikke at blive set ned på. Altså er det ikke måske en lille smule et skråplan? Måske skulle vi i stedet for prøve at oplyse folk om, at det faktisk er okay at være tyk, og det faktisk ikke er folks egen skyld, at de bliver tykke. Det var måske en lidt mere holdbar løsning. Jeg tror også, det er det, der er det skræmmende ved det her. Ja. Altså at tanken om, at skal det være endnu et mislykket forsøg på at få det godt, ikke også? Det er jo også... Men det tror jeg ikke, det bliver for dig, Laura. Det tror jeg ikke, det bliver. Jeg synes, det er helt okay at have forskellige grader af højde og drøjde. Når det er sagt, så ved vi, at svær overvægt medfører 225 forskellige komplikationer af sygdommen. Så bare sidde og sige, at det er helt fint at være tyk, eller hvad du vil kalde det, og det er godt nok, og vi bare skal lade dem være i fred. Det mener jeg nærmest er et lægeløfte overgreb. Jeg mener, vi skal skelne imellem tyndhed og sundhed. Man kan sagtens være tyk og sund, og man kan sagtens være tynd og usund. Det er den medicin, jeg hentede på apoteket i dag, Ozempic. Havde jeg kunne det selv, og så havde jeg gjort det. Selvfølgelig havde jeg gjort det. Der er ikke nogen, der er interesseret i at proppe sin krop med unødvendige kemikalier, hvis det reelt set er, at man kan undgå det. Men det er bare ikke altid sådan, verden hænger sammen, desværre. Så det... Uenigheden er stor på tværs af Danmarks sundhedsfaglige eksperter, og Sundhedsstyrelsen har fortsat ingen planer om at ændre fedmeklassificeringen. Lige så fast som Jens Christian Holm står på, at fedme bør anerkendes som en sygdom, lige så fast står Rasmus Køster på, at fedme ikke er en sygdom, men at der skal en bedre oplysning til om, at det ikke er den enkelte skyld, at han eller hun er svært overvægtig. Daniel kan godt se, at det kunne hjælpe hans klienter, men medicinen må ikke blive på bekostning af vaneændringer med motion og diæt. Laura, der har taget Ozempic siden oktober, har tabt sig mere end 15 kilo. Det har flyttet hende ud af kategorien svært overvægtig. Hun håber, at fedme bliver anerkendt som en sygdom, og at det vil kunne hjælpe mange fra at skulle stå i samme situation som hende. Hun regner med at skulle tage medicinen resten af sit liv.